Guarda, io fantasma. Ma che figata sono tu, dai, prendi... Sei tu la canzone. I min taxa, der kan tiden nogle gange næsten stå stille. Og man så må sige, at jeg er ærefrygt over for den kunde, der er kommet med i bilen. Når man går ind i en taxa, så vælger man, om man har lyst til, at der bliver skabt et fællesskab. Hvordan får det til at lyde helt politisk? Der blev sagt videoen, så var Kate, som er komponist, der blev kendt for sin udtalelse omkring musik. Og han mente, at lyd og musik hænger sammen på en ret fin måde. Jeg troede faktisk bare, at det der var sådan et par. Ja, det troede jeg også. Ja. Så de havde fået lov til. Det ser meget lidenskabeligt ud. Ja. Vi får et kys, skal man også lige spise. We have someone. If I had to be a girl, would you kiss him? If you kiss, you have to kiss two people in a row. So you receive the kiss and you pass the kiss to somebody else. Yeah, okay. And then it carries on, basically. And so first I have to receive one. To yeah. One. So first... you'd have to kiss, you get a kiss, and then you kiss somebody else. Yes. Okay. Yes. Yeah. Hey, nu kan jeg ikke lukke vores egen. Det er koden med sammen er 6 minutter. Okay. Ja, det gør det. Det er godt. Ja. Det var vi. Men hvis det er vores sted. Jeg har ikke nogen video, jeg har bare billeder. Har du bare billeder? Ja, frimurlogen. Det er den. Så det der med, at for eksempel en frimurloge, som der også er mange, der løber rundt og tænker, hvad i verden er det, de tuller rundt og laver? Det ved jeg ikke, hvad det er. Men der er det jo som sådan kun mænd, der er med i den, mens her var det kun kvinder.